I denne uge har vi masser af gode tilbud i Biva. I denne uge sparer du 1000 kroner, hvis du køber 10 liter maling. Og har du også brug for lidt fylder. Så får du sådan en oven i købet, hvis du køber 10 liter maling. Og du kan se andre gode tilbud i Bivas tilbudsavis. Vi ses i Biva. Hvad så? Jeg hedder Kenneth Dyrlund. Harddisk. Jeg sælger udelukkende harddiske, og harddisk er det shit. Det var Kenneth. Og du mangler en harddisk. Få dig den harddisk, Vista! Vi ses derinde på KD Data. Hej, jeg hedder Per, og jeg sætter bare Per. Jeg har også fundet på min egen lille slogan, der hedder PP. Det står for Per's Barbie. Husk, den er der kan du købe to papirer for en papirs pris. Vi ses i Per's Papirer. Der, hvor det ikke regner. Hej, jeg hedder Rita, og jeg elsker bare cykelhjelme. Sikkerhed frem for alt, det er mit yndlingsudtryk. Det er derfor, jeg har de her to airbags. Nu til denne uges tilbud. I den her uge, der har vi rigtig mange gode tilbud til dig. I den her uge, der kan du få 3 af de her cykelhjelme i valgfri farve til 399 kroner. Det er 1200 kroner. 1200? Ja. 1200 kroner. Vi ses. Velkommen. Jeg hedder Geo. Min venner kalder mig for Glatte Geo. Jeg har det her vilde tilbud til dig, som er totalt nøjeren swag med 4 ruder med valgfri ramme, lavet af glas. Kun til 99 kroner, plus gebyr på et par tusind eller noget. Og hvis du giver lidt ekstra til Glatte Geo, så kommer jeg måske også lige og vasker dine ruder for dig. Swag. Vi ses på Geos Glatte Glas. Gud. Hvad regner nippet?